本州下ある。
Komm, kommt die Frau ab! Hira! Yes! Du sætter fred på. Yes, hej gang. Tækker, ligger to central, hele tiden ligger vækste. En op og en tilbage, okay? Kom nu! Jonas, Hubert, vi er nødt til at blive ved med jeres. Oliver, når vi får bolden, vi er nødt til at spille hurtigere fra. Du må ikke spille midt med en spiller, der står stille. Så hellere slår den i bagrum. Thank you.
Så kom, han sparer langt, så centrerer vi. Kasper, Kasper, giv tegn til, at du sparer langt, så vi kan trække forsvaret ind igen. Okay. Så må vi starte længere tilbage. Bagkæden må starte længere tilbage. Udo, kom nu!
arbeitet. Opmærksom på det! De ligger meget frem! Ulo tager os, så kan vi falde lidt! Yes! Kom, Benjamin! Yes! Stop! Huban! Med det samme, vi har erobret bolden. Det skulle være fremadrettet. Du står stille.